dit land. Det står med brede bøger. Hvad fanden er det derovre? Vi skulle sgu da i gang med det, ellers får I sgu da ikke helt få. Han dribler. Trøst mig! Jeg er god kør! Jeg gider at sætte og ryge lort med, hvad fanden er det, der rører? Hvor er du lærer? Hvor er du lærer? Det kan jeg ikke. I er fandme ringe til at spille fodbold. Hvad fanden er det, der gør jeg? Så skal jeg fandme vise dig, hvordan det er, jeg ikke til at spille fodbold. Du er fandme en dårlig dommer. Hvad fanden er det, der gør jeg? Du fik have en ny dommer på den der bane. Hvad sagde du? Det er en lille mong. Hvad fanden er det?